Så. Og 17 er en lille sejler. Den med flest rigtige, så vidt vi kan finde ud af her, det skulle være 40 rigtige, hvis der er nogen, der kan slå den lige sige til. Og det er Henrik Hunding Nielsen, som i øvrigt også vandt sidste år, så vidt jeg husker. Det var også det, ikke også? Det er sådan noget 13 år, ikke også? Med sådan over lige. Bare